det. Nu lukker jeg dig ind, for jeg smelter af den måde, du siger hej på. Det er nok til jeg ringer op igen, for 22 måder nu er dig på. Du er en anden sejr, så jeg prøver at være. Men du er ligeglad med, hvad det ligner, det kun vigtigt.